portræt, som fylder resten af aftenen. Trompetisten Per Nielsen fra Sønderborg kan andet end den klassiske musik, som han spiller i Sønderjyllands Symfoniorkester. Han spiller for eksempel til firmafester med sit danseorkester, og ham handler resten af aftenen om. Allerede som 19-årig havde Per Nielsen sat sig et helt bestemt mål. Han ville være trompetist i Sønderjyllands Symfoniorkester. Og det blev han 5 år senere i 1979. Det er nu 10 år siden Sønderborg-drengen Per Nielsen blev medlem af Sønderjyllands Symfoniorkester i konkurrence med 13 andre trompetister. Mange kender Per Nielsen i rollen som trompetist i symfoniorkestret, men han har mere end ét musikalsk liv. For eksempel spiller han til firmafester, og hvis man er heldig, kan man møde ham i forklædning i Sønderborgs natteliv, og så dirigerer Per Nielsen sit eget orkester, Gråsten Garden. Per Nielsen fik sin første trompet af bedsteforældrene. Som 14-årig blev han på dispensation medlem af et voksenorkester, nemlig Danfoss-orkestret. Her begyndte han at udvikle sit talent for trompeten. Men Per Nielsen kan andet end klassisk musik. I starten af 70'erne spillede han med i en beatgruppe, som det jo hed dengang. Gruppen kaldte sig Def Sisum, fed musik stavet bagfra. De var ofte ude at spille, og i 1974 udgav de en LP. It started in the end of the summer on a dark, dark street in the night. You were lonely, oh, and so was I. Vi spillede selvfølgelig mest hernede i området, men vi var i København og spille, og vi spillede en aften sammen med Gasolin i Aabenraa, kan jeg huske.
Og vi var det, man kalder verdensberømte i Sønderjylland på det tidspunkt, og Gasolin var lige kommet frem. Så vi var der indstillet på, at vi skulle lave 2 gange 3 kvarter hver, og vi var der indstillet på, at vi nok var hovednavnet. Så vi skulle i hvert fald slutte den her aften. Og det gik vi så ind for at aftale med Gasolin og foreslog dem, at de lagde ud, sådan at vi så kom til at slutte. Men det var de ikke indstillet på, så det lod vi verden afgøre. Og vi kom altså til at lægge ud, og Gasolin sluttede. Det var nok også den rigtige rækkefølge. Nyt og gammelt, beat og klassisk. Trompetisten øver hver morgen ved køkkenbordet. Her er det Planeterne af Gustav Holst. Når man er medlem af et symfoniorkester, så er det vel ikke nødvendigt at sidde og øve på trompet. Det kan man vel bare? Nej, altså jeg tror, man kunne sammenligne det lidt med at være en idrætsmand. En topidrætsmand. Fordi han kender til den daglige træning. Og altså, jeg skal lave mine daglige armbøjninger, om jeg så må sige. Nogle daglige rutineøvelser, som skal holde specielt musklerne omkring læberne ajour. Og åndedrættet skal være i orden. Jeg kan give dig et eksempel, at for eksempel skal man kunne holde en tone i cirka 1 minut, helst 1 minut, uden at den svinger alt for meget op og ned og hopper og danser og sådan noget, at den står så jævnt som muligt i et helt minut. Og det kræver altså faktisk, at man er i god, både fysisk form, og at man har trænet åndedrætsfunktionen. Altså det er noget af det værste, man kan komme ud for. At sidde for eksempel til en koncert, og så det vi siger, at pludselig er der altså udsolgt. Man kan mærke, at der er ikke flere kræfter tilbage, og koncerten er altså et kvarter længere endnu. Så kører man sådan på pumperne og forsøger at mobilisere alle de kræfter, man overhovedet har. Det er lige fra venstre balle og til begge ører, der trykker med. Og det er ikke morsomt. Så det er vigtigt, at man holder sig i god form. Siden 1979 har Per Nielsen boet i Sønderborg sammen med sin familie. I begyndelsen af 70'erne tog sønderjyden til hovedstaden. Hans daværende spillelærer anbefalede ham at tage på musikkonservatoriet. Ja, så søgte jeg ind og kom ind og startede på konservatoriet. For det skulle man jo. Men jeg må indrømme, jeg var lidt skuffet, da jeg startede på musikkonservatoriet, fordi jeg havde en forestilling om, at når man sådan gik på musikkonservatoriet med trompet som hovedinstrument, så fik man undervisning, måske i hvert fald 1 time om dagen. Og realiteten var faktisk, at jeg fik 1 time om ugen, fredag eftermiddag, undervisning på trompet. Og så var der nogle bifag, men alt i alt var det meget let. Jeg tror, det var løb op i en 6-7 timer om ugen. Og så var man overladt til sig selv til at øve og til selv at skabe en udvikling. Og det var nok, der var meget fritid, for meget fritid. Jeg tror, jeg længtes meget hjem efter Sønderborg i starten. Pengene blev små, og Per Nielsen tog orlov fra konservatoriet. Han blev trompetist i Wiener Ølgods orkester, og det var et hårdt job. Ja, økonomisk gik det godt, men rent spillemæssigt var det nok en dum ting, jeg gjorde. Fordi der gik egentlig ikke ret lang tid. Den første måned gik det meget godt, men så gik det faktisk ned ad bakke i meget lang tid. Og på et tidspunkt var jeg så dårligt spillende, at jeg faktisk var på nippet til at opgive. Så jeg gik og spekulerede på at tage det store buskørekort og blive HT-chauffør i stedet for, fordi det at spille på trompet, det var forbundet med så mange skuffelser og så meget besvær, så jeg synes ikke rigtigt, det var noget ved mere. Men gudskelov er vi Sønderjyder jo stadig, så jeg blev ved. Hvorfor går det ned ad bakken, når du spillede jo hver aften? Det skulle da være god træning. Ja, men det var simpelthen for hårdt. Vi spillede 6 timer hver aften. Så havde vi 1 ugentlig fridag. Og ja, min embouchure kunne ikke holde til det, altså. Og der sker det, at man er konstant nedkørt, altså rent fysisk. Læbemuskulaturen
er faktisk altid træt. Når du vågner om morgenen, så er der sådan nogle balloner, ikke? Og så lyder det altså heller ikke godt mere. Det hele forstærker sig selv, man bliver deprimeret, og det gør det heller ikke særlig spændende. Per Nielsen kom aldrig tilbage til Musikkonservatoriet. Efter 1,5 år i Wien og Ølgod sagde han op og begyndte at få privatundervisning. I 1976 kom han tilbage til Sønderjylland som musiker i Slesvigske Fodregiment i Haderslev. Jeg kan huske, vi havde det godt, og det var jo en drøm at komme væk fra København og Wien og Ølgod og alt det der, og komme tilbage til Sønderjylland og have en fast indkomst, og jeg synes, vi havde det godt kammeratligt i militærorkestret. Og jeg spillede det samme instrument, som jeg havde gjort i Danfoss-orkestret i sin tid, så jeg var ligesom på hjemmebane igen. Men får man også udfordringer nok, sådan, når man spiller i sådan en orkester? Ja, stemmen var sådan hård nok. Altså, det var svært nok. Jeg vil da nok sige, nu efter jeg er kommet i symfoniorkestret, så er der nok lidt mere forskellige opgaver i et symfoniorkester, og man føler nok måske, at man bliver lidt mere respekteret som musiker i et symfoniorkester end i et militærorkester. Per Nielsen og Elin Bruun fra Symfoniorkestret med et uddrag fra Karneval i Venedig, som de turnerer med. Man kan også opleve Per Nielsen på et helt andet instrument i danseorkestret Heimons, som især spiller til større firmafester. Lytte til konkylier med havets sange i, med det klare og det enkle, der er jeg på sikker grund. Når et ja er ja, og nej er nej, når tvivlen holder mund, så lægger jeg en krans af løv et sted, hvor runestene står. Det vidner om en tanke, der har holdt i 1000 år. Lad mig høre bølgen bruse. Heimons, er det, når det bliver lidt for kedeligt med symfoniorkester? Nej, det vil jeg ikke sige, men det er en helt anden slags musik, og jeg synes, det er hyggeligt at spille sammen med gutterne i Heimons. Hvad fik der med? De søgte en god bassist, og den fandt de så i mig. Det er ikke helt sandt,
orkestret bestod på det tidspunkt af de andre 3, og de så chancen for at få en blæser med, og så insisterede de så på, at jeg skulle lære at spille bas også. Det er jeg så i gang med. Der er store udfordringer i at lave en symfonikoncert for eksempel, og have en vigtig rolle i en større sammenhæng. Men det er også virkelig skønt at komme ligesom tæt på publikum og få en snak med måske nogle af gæsterne, og der kan være, der kommer nogle opfordringer, og kan du ikke spille den, eller en eller anden trompetsolo, som de har hørt med Arne Lambert måske engang. Den kunne de godt tænke sig at få genopfrisket. Jeg forstår egentlig ikke rigtigt, hvorfor du går så langt ned lige der. Altså når du er oppe i den styrke, det bare fortsæt for det på det tidspunkt. Det. Hvad Per Nielsen endnu ikke kan på bassen, det kan han til gengæld på trompet. Og det nyder Hans Køster fra Flensborg godt af, når mester og elev hygger sig på trompeter. Sønderborg en tilfældig torsdag. En overraskelse venter dem, som netop den aften skal ud og spise mexicansk. Per, når ens arbejde, ens fritid og det hele har meget tit noget med en trompet at gøre, hvad forhold har du til den der lille tingest? Altså, det er en del af mig simpelthen. Og jeg tror nok også samtidig, at jeg mangler evnen til at kunne slippe den, i tankerne i hvert fald. Fordi der er hele tiden nogle nye opgaver, som sidder i baghovedet, og det er svært at slippe. Altså, jeg øver i weekenden, og fordi jeg ved, at mandag morgen skal det altså også fungere. Yo soy un hombre sincero, yo soy un hombre la palma, mi verso es caperno, oro yo de palito. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Per Nielsen har planer om at udgive en ny LP til efteråret med musik for trompet og Nikolaj Ceaucescaus fald